Rigtig hjertelig velkommen til Kreta og rigtig hjertelig velkommen til Trevisan. Jeg håber allerede, I er faldet godt til her og kender haven og kan se her et rigtig godt sted. I er kommet herned af én årsag, og det er, at I kommet herned for jeres egen skyld. Og det skal I huske. I er ikke kommet herned for min skyld. I er ikke kommet herned for jeres venindes skyld eller nogen anden end jeres egen skyld. Og den her uge skal I simpelthen bruge til at blive rigtig, rigtig gode til at mærke efter, hvad er det, der kommer op i mig? Hvad er det for nogle følelser? Hvad har jeg lyst til? Og det, der altid sker hernede, det er, at man kommer herfra med en eller anden afklaring, eller en ny idé, eller lyst til en ny livsstil, lidt mere basisk, lidt mere vand, hvad det nu kan være. Og hvorfor det går så dybt ind hos alle, det er jo fordi, I kommer ikke kun herned og laver yoga, eller kun laver pilates, eller kun går op i kosten. I får simpelthen en palet af alle de ting, der skal til, for at krop og sind kan blive så stærkt og sundt og afbalanceret som muligt. I skal arbejde med at mærke jeres energi. Og på den måde, I kan mærke energien, det er ved at sige jeres navn, når I går. Og I skal ikke sige, jeg hedder. I skal sige, jeg er. Og gå og sige, jeg er Bettina Laxholm-Bels. Jeg er, og hvad I nu hedder. Og det lyder lidt mystisk. Hvis I virkelig giver det en chance, så kommer der altså nogle reaktioner. Og reaktionerne kan være, at I bliver løftet. Reaktionerne kan være noget andet. Reaktionerne kan være, om det er en eksmands navn, eller et kælenavn. Eller der kommer nogle reaktioner. Og det er også en dejlig ting at vide, at når man går hen og siger, goddag, jeg hedder Bettina Laxholm-Bels for eksempel, så er det rart at vide, at man er kongruent med sit navn, og man er stolt. Man må gerne være stolt af sig selv. Vi starter med energiøvelser, så vores plus-minus-balance kommer i flow, så vi vitaliserer både krop og sind. Medianstrygningerne sætter ekstra gang i det. Derefter klapper vi kroppen godt igennem for at få bevidstheden ned i kroppen og vække alle vores celler. Så er det åndedrættets tur. Vi ilter kroppen rigtig, rigtig godt igennem og kommer af med overskydende koldioxid. Alle vores celler, de elsker ilt. Så sidder vi stille og roligt her på stranden og lytter til lydene omkring os. Mærker solen varme vores hud. Mærker duftene. Og vinden kærtegne hud, hår og tøj. Så er det tid til at vende opmærksomheden ind i kroppen. Vi starter med en rigtig dejlig vejrtrækningsøvelse, så vi får bevidstheden på vores åndedræt. Det, det handler om i dag, det er fødder. Okay? Og fødderne er jo et fundament for, at vi kan have vores holdning. Hvis vi ikke står med vægten rigtigt på fødderne, så vil det jo altid have en dominoeffekt resten af vejen op i kroppen. Hvis man bygger et hus på et dårligt fundament, så står det ikke så længe. I kan se, der ligger sådan en skive herinde. Og lige så snart man bøjer forover i sin ryg, nu det her lændevirvler, men når man bøjer forover i sin brystvirvler, så ser virvlerne sådan her ud i forhold til hinanden. Og så har de ligesom ikke fuldstændig kontakt med hele ledfladen. Kan I se det? Hvis man sender en flok unger ud på en stor græsplæne, og de bare løber og leger, så vil græsset jo bare vokse op, og så vil det være okay, så vil det være i balance. Fordi når de er væk om aftenen, så vokser græsset, og når de kommer næste morgen, så bliver det slidt lidt over det hele. Hvis man så laver en fodboldbane på den samme græsplæne og sætter to mål, så lige pludselig så bliver græsset slidt endnu mere foran målene. Det vil sige, at græssets evne til at vokse op er ikke hurtigt nok i forhold til slidet. Er I med på den? Og hvad tror jeg, der sker ind i kroppen? Det er fuldstændig det samme. Bækkenbunden, det er jo en muskel, som alle andre muskler. Den her muskel, den kan man se, og den kan man forstå, at det er en tværstribet muskulatur, der sidder her. Det, der sidder i bækkenet, det er også en tværstribet muskulatur. Emnet i dag, det hedder den fladeste mave. Træner man sine mavemuskler ubevidst, så er det mere sådan en six-pack, der mere fylder ud, end når man bruger powerlåsen, hvor man bruger sin tværgående mavemuskel og presser ind under træningen. Bliver der oppe ind. Og så er der. Hvad synes du, skal grine? Ja. Vindepumpeøvelsen, det er faktisk nogle øvelser, som i første omgang blev udviklet af en læge, der hedder John Olesen, allerede i 40'erne.
Fordi man ved i dag, og det vidste man så allerede også dengang, at vores lymfesystem, vores udrensningssystem, vores oprydningssystems evne til at rydde op har rigtig meget at gøre med, hvor sunde eller usunde vi er, og hvor nemt der kommer sygdom eller ej. Altså ballonger. Taler vi arme her, eller hvad snakker du nu om? Forestil dig, det du ønsker at tiltrække, sker ind i ballonen nu. Op 1, 2, 3, og... I bruger jeres hofteled rigtigt, kan I se det? Så I træner også i at bruge, fordi hvis I begynder at læne jer frem, så falder I. Så det er en god øvelse på rigtig mange områder. Super. På balancepunktet. Så har du armen her, og så siger jeg hold, og armen er stærk. Er vi enige? Godt. Så lader du hovedet falde frem. Ingen energi, fordi vi stopper spinalvæsken, der løber op til hjernen. Så kigger du frem og siger hold. EFT, det står for emotionel stressfrigørelse. Og det er faktisk rigtig, rigtig stort i staterne nu, at psykologi ikke altid helt kan stå alene, men at vi skal ind og arbejde med vores energisystem for at få løsnet de konflikter, der ligger i energien. Du skal vide, at du når som helst og hvor som helst altid kan vende tilbage til den tilstand, du har i dig nu. Den tilstand, du har, når du er i mål, at du har nået det, du ønskede, det du gerne ville opnå. En sur krop betyder rigtig, rigtig meget for jer. Det betyder grundlæggende for jer, hvor vi er rent sundhedsmæssigt. Der er ikke noget andet end jeres pH-værdi, der er vigtigere. Det kan godt være, at man tænker, hvorfor arbejder lægerne ikke med det, eller hvorfor er det ikke mere up to date, som det er ved at blive. Men det er fordi, at vores temperatur i kroppen kan alle mennesker forstå. Hvis den stiger lidt, så dør vi, falder den lidt, så dør vi. Hvis vores sukker i blodet stiger lidt, falder lidt, så dør vi. Hvis syre-basebalancen stiger lidt eller falder lidt, så dør vi. Men det gør den ikke, fordi vi har noget, der hedder en buffer. En buffer, der så sender alkaliske salte og mineraler ind i vores blod. Så vi hele tiden sørger for, at blodet er 7,32. For hvis det ikke er det, så dør vi. Men vi bruger af vores ressourcer for at holde os alkaliske. Og så bliver vi 40-50 år, måske tidligere i dag. Jeg kender i hvert fald mange unge mennesker, der allerede gik. Fordi alt det der syremad gør, at de allerede har brugt deres ressourcer langt inden vi gjorde før i tiden. Så begynder man sådan, nu gør det altså lidt ondt i tommeltåen. Nej, nu virker min knæ ikke rigtigt. Nej, nu hæver jeg lidt. Og nej, nu kan jeg ikke tåle at drikke så meget rødvin. Før i tiden kunne jeg drikke en hel flaske. Nu kan jeg kun drikke glas og stort. Ikke? Så vores buffer er simpelthen brugt op til at gøre os holde os basiske. Mit skønne budskab, synes jeg selv, og som jeg er rigtig glad for at bringe, det er, at man kan altid få det bedre. Jeg har ikke haft nogen klienter, jeg har ikke haft nogen, der ikke altid har fået det bedre. Og det er ligegyldigt alder. June, hun var hernede for nogle år siden, og June kom for at hygge sig med veninderne. Hun vidste ikke rigtigt, hvad hun gik ind til, og det var altid sjovt. Og hun endte med at tage herfra, aldrig haft migræne siden, hun endte med at gå hjem og tabe 10 kilo. Hun endte med at aldrig tage ind til aldrig, det er så 3-4 år siden, tage syreneutraliserende medicin mere. Hun var en af de piger, der havde meget syre og havde gået og taget medicin for det i 6 år. Siden hun var hernede, har hun bare ikke taget det. Jeg var hernede siden for 6 år siden, hvor jeg efter bare 3 måneder, da jeg kom hjem, havde tabt mig 10 kilo og var 10 centimeter mindre. Ikke som helt krop, men konkret her omkring benene og ved maven. Det var helt vildt. Og det har så motiveret mig til det, så nu har jeg lige været hernede for min fjerde gang. Og ikke min sidste. Men altså for mit vedkommende, efter vi to havde snakken, ja, da du kom herned, ikke, ja, og sagde, ej Mette, det skulle du simpelthen gøre, så har jeg gjort det. Jeg har gjort det morgen og aften. Og det tager mig 8 minutter, altså det, come on, 8 minutter, ja, at lave de der to, ja, ben, ikke? Ja. Og der er altså røget nu 2 centimeter på hver ben, og så er der røget 4 centimeter i taljen. Altså det er jo vildt. Jeg er altså klar til at fortsætte, når jeg kommer hjem. Det har været en skøn uge, og jeg har det ligesom jeg plejer at have det, når jeg tager hernede fra. Jeg føler mig lettere, og jeg har det fantastisk i hele min krop. Og det er et af mine mål med at tage herned, det der med lige igen at mærke, hvordan jeg har det, når jeg har det allerbedst. Og det er simpelthen kosten, der gør det ved mig. Mm. Ja, og det giver mig det der spark til at fortsætte, når jeg kommer hjem. Noget andet, som jeg har oplevet hernede, har været sådan en... Jeg har gået i en tvivl omkring noget jobmæssigt. Og
Og der er der nogle forskellige ting af det, vi har lavet, som egentlig har hjulpet mig til at blive lidt mere afklaret omkring det. Hvor okay. jeg er endt et sjovt sted, jeg nok ikke selv var kommet i tanke om at ende, tror jeg. Okay. Sådan lige nu i hvert fald. Ja. Og det er dejligt, og sådan har jeg haft det de fleste gange, at der var noget, jeg tænkte, det er vist det her, jeg skal. Ja. Jeg havde faktisk et lille mål om, hvis det nu kunne være, at jeg kunne lære de der vinepumper. Det var sådan, wow, det kunne jeg rigtig godt tænke mig. Dem kan jeg. Dem kan jeg nu. Det så jeg. Og jeg havde også sådan, jamen i stedet for at låne, jeg har købt Bettinas DVD, men det er bare sjovere ligesom at få den hernede. Så tænkte jeg, hvorfor skal jeg ikke lære den hernede, i stedet for at lære den på DVD? Jeg blev fuldstændig vild med den, altså jeg laver den meget mere, end jeg egentlig skal, og jeg er sikker på, at jeg kan holde den, når jeg kommer hjem. Og så Bettina målte mig til at starte med. Og der røg 2 centimeter på låret, og jeg mener, så store er de heller ikke. Så det var sådan, hvad? Og jeg ved, hun strammede til, nemlig da vi målte første dag, hvor jeg tænkte, okay, respekt for det, fordi man kan godt sådan lige løsne lidt op og sådan noget, ikke? Ja. Og 2 centimeter om talje. Det synes jeg er cool. Nu har du været hernede en hel uge igen. Mm-hmm. Så hvad har din største oplevelse været den her uge? Jamen, det er nok den der overraskelse over, hvad en uge kan gøre. Altså, det er sådan en uge derhjemme, det er sådan, den når jeg nyt allerede weekend igen. Og, ja. Men her, det er ligesom et univers i universet, for ligesom stemplet helt ud af hverdagen. Ikke fordi jeg har en utrolig dejlig hverdag, men jeg har meget travlt. Mm. Så det der med at standse op og ligesom få kigget på mit liv, det betyder rigtig meget. Ja. Og jeg har også lavet nogle nye beslutninger om både firma og privat. Okay. Ja. Så det er nogle gode beslutninger. Ja. Ja. Og du er utrolig inspirerende til at vende og dreje tingene, fordi du har så et holistisk syn i din undervisning. Tak skal du have. Så man ligesom får det hele med, både kroppen, fordi når der kommer liv i den, så sker der også noget andet, og så vågner sjælen på en eller anden måde og siger, hov, der mangler et eller andet, og du er rigtig god til at guide, så man kommer hen et nyt sted. Super. Ja, og der er nogle tider, hvor vi siger, okay, nu er vi kommet 4 gange, og det er på lørdag, og så skimmer vi bare det her. Ja, og så kommer 2, der kommer mere handling.